år siden 1958. Kælenavnet har Middelhav i sig. Jamen, det er bare grækerkaj. Ja. Og dialekten er sydsjællandsk. Det fik jeg for mange år siden. Men når det kommer til køretøjer, så er der ingen slinger. Pogmagti. Er du med? Sådan, så kører vi, du. Grækerkaj kendte mange fra radio og tv, og kendte nogen for sin kærlighed til pukken. Det er jo lige stand med kvindfolk, du. Nogle elsker man, og nogle de kommer bare på besøg og sådan noget. For dem, man virkelig elsker, de svigter sjældent. Jeg har satan døde med drøne rundt i snestorm og lort, du. De har altid funktioneret, og de er enkle, og du kan stadigvæk få dele til dem. Alle de andre moderne slort, de har lavet, dem kan der ikke købe en stump til, der. Maxi-knaller kan der altid købe dele til. Sådan er det. Derfor står der også en maxi i stuen. Jeg laver mange. Jeg laver rigtig mange. Kajs store kærlighed er blevet Kajs beskæftigelse. Jeg slagter dem fuldkommen, når jeg køber en gammel maxi. Det første jeg gør, jeg klæder dem fuldkommen, altså kun der står stallet tilbage. Ikke? Det er efterhånden blevet til en større historie. Det rum her, det er altså guld værd, kan jeg godt fortælle dig. Kaj har fyldt hver en tom plads ud med maxi-dele. Du går aldrig fejl af en maxi. Aldrig. 10 stille her. Og en kasse med gashåndtag der. Det er det eneste det hellige her. Hvor det her? Og for nylig købte en kassevogn med god plads. Så, du, så kan du bare se efter. Flere dele sig hans kærlighed kan gives videre. Og hvad er så det værste, der kan ske? Vi skal sgu høre en maxi gå over. Du kan optage lyden jo, ikke? Ja. Det er ikke, at kickstarteren kikser. Det er at blive afhængig af helt andre hjul. Ja, jeg gik jo hen og kvæfte mit højre ben der for 2 år siden. Og så var der altså bare rullestol. Og ja. I 2 år har han ikke siddet i sadlen. Men lyt lige en gang. For det går fremad. Jeg får mig lige en tur nu. Til ære for dig. Og det er første gang på 2 år. Og jeg har været ude og køre maxi, men jeg elsker jo at køre maxi. Det er min kæledægge.